Jamen, hjertelig god aften til en gang garagespam. Fredag aften, vild med dans i fjernsynet. Hvor er vi henne? Jep. Jeg begyndte at lave lidt græs på mit bjerg deroppe. Og det viser jeg lidt senere. Men lige først, hvad I skal få tiden til at gå i weekenden. Der er åbent hus hos nettog.dk. Og der kommer nogle interessante personer dernede. Og viser frem Søren fra Mærklin og Claus. Så kommer der et par andre også dernede, og der bliver en bid brød, eller nogle grillpølser hedder det jo. Og ja, kig ned. Jeg skal i hvert fald ned og kigge, hvad de kan fortælle mig dernede, og se hvad der er af de der efterårsnyheder, der eventuelt er kommet og ikke er kommet. De er nok ikke kommet, fordi der er jo nogen, der er lidt langsomt med at få det sendt frem. Men sådan er det jo. Ellers, ja, så kører jeg lidt spontan drift på sidebanen her, og kan se, at jeg skal have serviceret et af mine lokomotiver. Og så har jeg også brugt tiden i dag til det bjerg omme i baggrunden, til at få noget græs på. Der viser jeg lidt senere, hvordan jeg gør det, og det er ikke så svært. Så har jeg været nede og købe et par huse og en ruin. Der kommer en ruin op på toppen af det bjerg der, når den er lige blevet gjort færdig. Og en kirke kommer der også, hvor alle græsbøtterne står der, ikke? Så der var der lige et projekt til, der kan sluge alt min fritid, ikke? Men sådan er det jo. Vi elsker jo vores hobby. Som sagt, sidste gang, der fik jeg jo sat signaler op, vingesignaler. Og de er kommet til at fungere nu. Og der kommer min nye BR64. Og så kører det i rødt, når den har passeret. Det er jo rigtig fornemt. Nu håber vi, det går fint deroppe. At jeg ikke har lagt noget på sporene deroppe. Nej, men det har jeg ikke. Så sådan er det. Ellers er der som... Ja, der er ikke sket så meget i løbet af ugen. Jeg har kørt og justeret. Og... så langt om længe kom i gang med at lægge græs, og jeg skal jo også lægge græs herovre ved Øststationen, rundt om Edelvejshuset derovre, og lave lidt parkeringsplads med hæk og det, ikke? Så det regner jeg med, det bliver i den her weekend, det bliver gjort. Men I kan jo lige se videoen, der kommer nu, med bjerget deroppe. Så håber jeg ikke, I synes, det er for langhåret og tager for lang tid, men sådan er det jo bare. Tænk dig tid, hvis det skal blive godt. Og der er stadigvæk lidt arbejde tilbage på det bjerg derovre. Så nu kan I lige se videoen en gang. Jamen så kommer vi da bare til det punkt, hvor jeg skal lægge noget græs, noget græsmasteren på mit bjerg herovre. Som I kan se nede i bunden, der har jeg været i gang. Det er ved at tørre. Og det skal lige patineres faktisk, eller også noget andet græs med lidt andre farver oveni. Men det kan jeg først gøre, når det er tørret. Så nu her, jeg hader de her gør det selv videoer, men jeg tænkte lige, at jeg måtte vise, hvor let det egentlig er. Så jeg går i gang med den øverste del af bjerget der. Først får den en gang limvand, og det vil sige almindelig hvide lim. Den jeg bruger, det er den fra Hjem og Fix af. Og blandet op med vand, cirka halvt af hver, så den får sådan lidt flydende konsistens. Og lægger sig i sprækkerne. Og nogle steder, der kommer lidt mere lim i. Men det gør ikke noget, fordi så giver det variation i dækningen med græsset der. Og vi tager lige hele bjergsiden her. Og det er det, hvis man får for meget på, så kan man jo altid fjerne det igen senere. Eller hvis man kommer til at lægge græs, hvor der skal stå et hus. Så sådan er det bare. Så ser vi, hvordan det her det fungerer. Så fik den noget lim her. Så tænker jeg på, det må lige være nok for denne her gang her.
Og da det er lidt højere oppe, ja, det ser ud som snevejr nu. Nå, men da det er lidt højere oppe, så bruger jeg noget græs. Jeg har den her græsmaster her fra nok af. Og det er den nye model, der er kommet. Og der tænker jeg på, at jeg vil bruge noget... Skal jeg lige finde det engang? Det står... Der ligger et par poser her, jeg lige kan bruge først. Og det er sådan en bjergblanding. Og den er lidt grov i det. Den hedder 8360. Og den kommer så op i græsmasteren. Og jeg har et par halve poser, så jeg kan lige så godt få brugt dem op. Og der er så noget, der ligner sten i den. Det kan I se, når det kommer på. Skal vi lige have åbnet den næste pose her. Så må vi se, om det er nok. Ellers har jeg en bøtte til af det. Og det var lige, hvad der kunne være i sådan en halvanden pose. I græsmasteren der, så skal vi have noget låg på. Og der er tre typer låg på den. En fin, en mellem og så med rigtig store huller. Og det er så, hvordan og hvorledes man bruger... Hvor lang fiberne er, dem man skal bruge som græs. Så sætter jeg et søm i her, troede jeg gjort. Så sætter jeg det der. Og det gør jeg for at forbinde græsmasteren til, så der kan skabes en elektrisk forbindelse, og det vil sige, at limen suger det til sig fra græsmasteren. Og så begynder jeg over i den anden ende, så skal jeg se, om jeg kan komme til uden at vælte kameraet. Den er tæt. Og så begynder vi bare her. Og det er bare stille og roligt at ryste ud, der hvor limen har været. Og det går hurtigt det her, fordi jeg har brugt mellemstørrelsen. Men det er ikke det værste, det største problem, fordi meget af det her, det er overskydende, der kommer. Og der tager man jo bare støvsugeren og støvsuger det væk, alt det løse. Så... Det er kun det, der sidder i linen, der er tilbage. Og I kan se alt det der skal ligne små klipper. Det flyder rigtig over det hele der. Så skal vi se herovre i hjørnet der. Der er en eller anden idiot, der har lavet den her bane, så det kan være svært at komme til. Men jeg ved ikke, om I kender ham. Men sådan er det. Man må lære at leve med det. Og det var faktisk det. Første lag. Og jeg har brugt næsten hele posen. Eller de der halvanden poser. Halvanden pose, jeg havde. Så lige restproduktet, det kan jeg lige hælde op i den bøtte, hvor jeg har noget mere af det. Og hvad var det? Det var den, der røg ned. Sådan der. Og så kan I jo se, der er rigeligt på. Og det sætter sig i limen. Det skal lige have noget tid at tørre. Og det jeg gør så... Nu her for at fjerne det overskydende, der har jeg jo min støvsuger med en sok på, og så begynder det at larme lidt. Og så kan I se, så samler man det pænt herinde. Og den er ved at være brugt, den sok. Men der er plads til mere. Så jeg tager lige og støvsuger samtidig. Men nu er det noget kort noget, det der. Så, hvad hedder det nu? Det sætter sig rimelig hurtigt fast. Og hvis man bare støvsuger på centimeter henover, så tager man lige mange af de løse fiber. Så de ikke får styr på banen senere hen.
Ja, og så tænker jeg, at nu lader jeg det tørre lidt engang. Så kan I nok se, det er sådan gullige farver. Meget mere gulligt end det grønne nedenunder selvfølgelig. Men der havde jeg tænkt mig så at tage noget limvand og lade løbe ned igennem. Og så give den en gang til med noget, der er måske lidt grønnere. Og så du får variation i væksten. Og det samme vil jeg gøre nede på det meget grønne hernede, hvor jeg blander lidt gråt i. Eller, hvad hedder det nu? Noget vissengræs i. Rundt omkring, når det er tørret lidt mere. Og det der, det skal så støvsuges en gang til. Og det der med, at lige at støvsuge det op, så genbruger man jo alt det løse. Og det er jo så let nok, når det er, at fiberne, de er de samme. Så kan de jo godt komme tilbage i den dåse, de var i før. Og så bruger man det, og man har tjekket på farverne, hvordan og hvorledes. Problemet kan komme i, hvis man har blandet flere farver i. Så får man en ny blanding med en ny farve. Og det er også fint nok. Jeg har bare lavet en separat dåse til det, hvor jeg alle de der rester, der er med blandingsfiber, kommer i. Og så får man sådan en helt exceptionel blanding, som man kan bruge til andre ting også. Og det er lidt sådan efter smag og behag, hvor man vil have det henne. Ikke? Så sådan er det. Så nu har I set, hvor let det er faktisk. Selvfølgelig, jo finere det skal blive, jo flere lag skal man lave. Og så tager det jo en krig, ikke? Og som I kan se her, det ser jo lidt bart ud nu. Men der kommer lidt buske på, og der kommer måske nogle små grantræer. Og så skal det nok blive fint i sidste ende der. Så har I set, hvordan jeg laver græs på mit bjerg her. Og så den der kedelige grå farve, den forsvinder, men den skinner lidt igennem, at klipperne går igennem. Ikke? Så sådan er det. Så det var lidt how to do videoer, som jeg hellere vil give lidt inspiration, hvordan man gør. Og vise, hvordan jeg har gjort. Og så skal vi sådan set selv finde ud af det. Fordi det er ikke så svært. Og man lærer noget hele tiden. Ikke? Og nu når vi er her, så kan I se det over i hjørnet. Der har jeg fået lagt nogle træer ind der. Og det var sådan nogle halvdårlige nogen, så de blev klippet lidt og sat op af væggen der, hvor de var trygge. Men på afstand, der fungerer det jo meget godt, ikke? Så det var gør det selv videoen. Så fik jeg arbejdet lidt videre. Og vi kan få fokus på det der. Sådan der. Så bliver den grønne farve dæmpet lidt. Med lidt visten i. Og nede i bunden, der kom lidt mørkere, længere græs oveni. Ikke? Og så heroppe, hvor det var blevet meget mørkt. Vi kommer op i højden, så der gror græsset jo ikke så godt. Men der er der lige pletter med grøn græs i. Der er lidt lysere end det andet. Og så fik bjerget så resten af min mix af alle mulige forskellige slags. Det kom så om herom bagi. Og nu det skal det tørre, til det bliver støvsuget. Jeg har støvsuget de værste fibre væk. Så er den jo faktisk klar til at begynde at få buske på. Og alt muligt andet. Og så den grimme kant, jeg havde her langs sporet. Det har fået noget vissen græs op og lidt grønt. Så blev det sgu godt. Og ja, så mangler vi jo lige en station her og lidt vej og måske et ekstra hus og det der, ikke? Den gamle station der, det var for forrige gang, jeg lavede modeljernbane. Og det vil sige, ja, det er sgu nok 30 år siden. Så det var en af gemmerne. Og det kunne være meget sjovt at fikse den. Lægge et nyt tag på der, ikke? Og få den op. Men nu ser vi, hvad der sker. Så det var min græsaften her, når der nu var vild med dans.
Så håber I kan bruge den til noget, videoen. Nu så i hvert fald, hvordan jeg gjorde. Og det der med at lægge anden græs i, det kan man jo gøre. Først lægger man et lag, hvor man har smurt meget lim på. Og så lige efter, der kan man lægge det næste. Ulempen ved det er, at når man så skal støvsuge det løse græs op, så får man det blandet, de forskellige fiber og de forskellige farvenuancer. Det kan så være lidt ulempen. Så kan man jo gøre det, at jeg har noget limvand blandet på sådan en lille flaske her. Og så gør områder våde med lim, og så du får nogle græstotter ind imellem, der sidder fast sammen med det andet. Ikke? Så det er også en måde at gøre det på. Nu skal det bare lige tørre dig op ordentligt. Så bliver det sgu godt. Ja, ja. Skal vi sige, det var alt for i aften. Jeg tror også, den bliver langhåret, den her. Ikke? Kan I have det rigtig godt derude. Og det kan være, at vi ses i weekenden nede hos Max. For nettog.dk i Frederikssund. Jeg skal i hvert fald ned og have gratis frokost. Jeg er en sukker for mad. Men sådan er det jo bare. Nu når man køber så meget nettog, så har man jo ikke råd til at spise herhjemme. Så må man jo tage det gratis glæder. Ja, ja. Spøj til side. Kan I have det godt derude, og nyd weekenden, og nyd vores dejlige hobby. Ha' det godt.